Ja, jeg kan se det nu. Nej, Sofie. Vi skal ud der igennem her i mørket med de andre piger på klassen. Ellers lad os gå ud i haven, der står bare sådan helt... Det er en af mig... så bliver det andet... Skriv også på mig før. Okay. Fie, jeg fanger. Ej, men det sker ikke, mand! Slap nu af, mand. Jeg bruger på dig. Okay. Nej, skal vi til eksorcisten, der er en creepy lille pige kommer ind? Ej, der er noget med mig nu. Du skulle da nok den, der gemmer sig din æg. Slap nu af. Eller tror du ikke, jeg ved bussen, tror jeg. Jo. Halloween wankers. I må ikke skræmme mig. Jeg tror, der er nogen, der gemmer sig i bussen. Tænk, det er bare tekst, mand. Nå, det er bare Lasse. Ej, Lasse er ikke. Kæft, mand. Så var Oha. Nej. Spøgelseshest. Hold så der noget. Oh my god! Jeg så så for hjertet. Alt skulle tisse. Altså, så vi sådan helt Ej, jeg skal altså også tisse nu, fordi jeg vil sygepasser. Skal vi gå i tissepause? Det er jo en part 2, kan det ikke? Godt. Ej, jeg kan sidst kommer. Sjovt, men jeg var med pissefrygter, der stoppede derude, bare lidt fra mig. Okay, stop. Det er bullshit, mor, tissepause.